Halløj venner, og velkommen til. Det her program her, det er et program, der hedder Livsnyderen. Det er et program, som jeg har drømt om at få lov til at lave. Det handler om, at vi skal lære at smile lidt af de ting, som vi nu engang har her i hverdagen. Derfor har jeg valgt at tage nogle gæster med ud og køre, så vi kan komme ud og opleve nogle fantastiske ting sammen. Så lad os kigge på det, venner. Vi ses. Det er Stine. Hej Stine, det er Jesper. Hej Jesper. Hej Stine, jeg er ved at samle dig op her, lige om ikke så forfærdeligt længe. Perfekt. Det er skide godt. Vi ses. Hej Stine. Godt, hej. Det der er essensen i det her program her, venner, det er, at vi skal ud og møde mennesker, som at der på trods af, at de har nogle svære udfordringer her i livet, så sørger de alligevel for at holde humøret højt. De sørger alligevel for at smile sig igennem dagen. Og det skal vi andre lære af. Jeg lige hørte min gæst. Vi skal ud og hente nu. Hun hedder Stine. Og Stine har en lidelse, eller rettere sagt, en udfordring i livet. Og den skal vi blive lidt klogere på, venner. Vi skal også lave noget sjov. Og det sjove, det skal jeg nok sørge for. Og det skal Stine helt sikkert også. Så lad os komme over og samle hende op, og lad os komme derudad. Halløj, vi er i gang. Kom ind. Kom ind. Giv satme møde Stine med dig. Hej! Hej Stine! Glædelig jul for helvede! Ja. Jeg har en skattekiste med 14 midt... slags sæd i tillykke, du har vundet en kylling. Vi er midt i oktober. Altså, ja, vi er midt i oktober. Som folk jo nok kan se, så har Stine det med at sige nogle ting, som at der ikke er upassende, men jeg synes, de er sjove. Ja. Andre mennesker, nogle mennesker vil måske mene, at de var sådan lidt upassende. Ja. Sådan er jeg ikke. Jeg er fra Amager. Jeg siger sgu også nogle mærkelige ting en gang imellem. Jeg har skidt i din sofa, din kælling. Du skal ikke køre for rødt. Nej, jeg har ikke. Du har ikke vundet nogen kylling i dag. Og hun kører over for rødt. Ja, næsten. Godt, Stine, mand. Du, hvor gammel er du? Det må man aldrig spørge en kvinde om. Men ja, det må man. Jeg er 35. 35 år gammel. Jeg har tisset i din sofa i nat til at du har vundet kylling. Du er på kyllingholdet lige pt. Ja, så. Du sagde til mig, at du er på kyllingholdet lige pt. Ja. Ej, jeg har et tænk, hvor jeg rækker fuck af folk. Ja, det er altså ikke så godt, fordi jeg... Nej! Okay, du trigger det, din lille lort. Kan jeg trigge det? Kan jeg... Ja, ja, ja. Fedt. Du triggede også før. Nej, du løs! Nej, det er du hostet, det trigger. Tænk, nej, ej, det må... de bliver ked af det. De forstår jo ikke, hvad der sker. Det, der er med dig, det er, at du lider af den her udfordring. Ja, tak. Som der hedder Tourette. Ja. Og Tourette-syndrom, det er jo noget, som at der kan komme ud på flere forskellige måder. Det er jo, du har jo hele pakken. Det er jo sådan noget, det er jo bevægelser. Jeg er gået all in. Du er all in på everything. Det er bevægelser, det er sådan noget med, man kan sige... det er, man kan... Nej! Fortæl mig lidt om, når du sidder med andre mennesker end mig, og du siger de her ting her. Hvordan, altså, hvordan kom det til dig? Er det bare sådan noget overnight, at du vågner op, og så siger du bare lige pludselig, jeg tisser lige i alle de ting, som at du går og snakker om, eller du taler om kyllinger? Ja, nej, altså, jamen, det er jo noget tricky business, ikke? Fordi Tourette er noget, som man er født med, ikke? Ja. Men jeg har ikke altid vidst, at jeg har haft det. Okay. Som barn havde jeg nogle tics med, at jeg blinkede meget hårdt med øjnene, og bare sådan meget med øjnene. Og jeg gik og rømmede mig og spyttede og sådan noget. Og så blev det optaget til en børnefødselsdag, og så vi den der video i skolen. Og så sagde de andre børn, ej Stine, hvorfor gør du det? Det er vildt mærkeligt. Og så blev jeg bare sådan, så holdt jeg op med det, ikke? Fordi jeg tænkte, ej, de skal ikke synes, jeg er mærkelig, okay. Fordi jeg havde i forvejen svært ved det der sociale der, fordi jeg havde svært at koncentrere mig. Jeg har også ADHD, ikke? Så, okay, det har jeg også. Fedt. Altså, så jeg high five. Det siger min kæreste i hvert fald, jeg har, og mennesker omkring mig. Så det tror jeg. Det tror jeg. Ja, jeg gemmer også det her væk, fordi jeg synes, det, jeg vil jo skide godt passe ind, ikke? Ja. Og så, jamen, så går der faktisk mange år, hvor jeg ikke synes, jeg mærker så meget til det. Jeg tror, det kan have noget at gøre med, at når der kommer teenagehormoner i kroppen, så kan psykiske og neurologiske ting godt blive dæmpet eller skjult bag det. Og så når den der... Hvad for nogle psykiske og neurologiske ting? Hvad er det for nogle ting? Altså, er det, at man er en hysterisk teenager, man godt kan finde på og hormonerne pumper ud på en eller anden person. Ja, altså alle teenagere har jo... Der er kæft, det kører, ikke? Altså. Bind der. Men det er man jo ikke selv herover. Og de her teenagehormoner, de begynder så at forsvinde. Faktisk først, når man er 25. Ja. Og det var sjovt nok så også der, at da jeg var 25, at jeg begyndte at sådan... Jeg kunne mærke det der
ADHD var der sådan, altså jeg havde virkelig svært ved at koncentrere mig. Ja, en kat med 14 poter, sorry, jeg blev for skræk over en 25 år. Skattekiste med 6 slags sæd i og en kylling. Det er fedt. Jeg havde sådan nogle ord, som jeg synes, de var rare at sige på en eller anden måde. Altså sådan noget, jeg tror det var... Løgsovs, skrev du til mig. Ja, løgsovs. Det er et godt ord. Og fissesnaps og røvsnaps og sådan noget. Det var meget seksuelt. Ja, og så alligevel ikke. Altså det var bare upassende. Det var bare underlige ord, synes jeg. Ja. Nej, du må ikke få min sofa. Jeg var jo så blevet tilknyttet en psykiater ude fra det der bosted, altså som en, som de kendte, som var god. Han var fantastisk, han er gået på pension nu. Og det, han spurgte mig om, da jeg kom derud første gang, han sagde, hvad generer dig mest ved dit liv lige nu? Så sagde jeg, det er, at mine arm og ben, de spjætter, og jeg kan simpelthen ikke styre det. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, siger han. Du har jo Tourette. Men det var bare ligesom om, at der var en masse prikker, der faldt på plads. Og når man så får sådan en diagnose der, så var kan det, man... Var det rart? Ja, det var rigtig rart, fordi så vidste jeg pludselig, okay, det er derfor, jeg har svært ved de her ting. Det er derfor, at jeg har slet ikke kunne ligge stille, og jeg har bare haft behov for at sådan spjætte, fordi den der, det føles som om, der er for meget energi i kroppen. Okay. Og det skal bare ud på en eller anden måde. Nej! Som her. Kalde. har du så tænkt, at når du har ligget der, altså fordi den kan jeg også godt have nogle gange. Altså jeg var i fitness her den anden dag. Ja. Og der stod jeg med at tage mig selv i, jeg skulle fokusere på et sted, fordi ellers så ville jeg gå til den der maskine. Jeg havde så meget energi, så hvis jeg ikke fokuserede der, for jeg har svært ved at fokusere. Ja. Så hvis jeg ikke fokuserede der, så var jeg lige ved at springe i luften, du ved. Og jeg kom til at kigge væk nogle gange, og så fik jeg sådan nogle, du må ikke kigge væk, for så skal du gå af. Ja. Kunne det være fordi, at du tænkte på det tidspunkt, at det var din ADHD, som at der ligesom bare bankede med energi ind i dig? Ja, 100%. Jeg vil jo rigtig gerne kunne sige, at der ikke er noget, jeg lader være med, og at jeg aldrig bliver flov. Ja. Men det er jo ikke helt rigtigt, fordi jeg selvfølgelig bliver flov en gang imellem, fordi det kan være ord, som jeg selv synes er stødende, og som jeg ikke synes er rare at sige. Er der nogen, der hopper med på den nogle gange og siger, hvad sagde du? Ved du hvad, det var der faktisk i lørdags. Jeg har aldrig oplevet det før, hvor det ikke var folk, der var det. Jeg blev så chokeret. Det skal jeg høre. Ja, jamen jeg var i byen med nogle veninder. Så kom der nogle andre mennesker ind. Der kom nogle unge gutter ind igen. Og jeg kigger på ham den ene, og jeg begynder bare at sige, du skal ikke råbe mig, jeg har allerede vundet. Jeg knippede din mor, din lille nar. Og inden at jeg når at nærmest tale færdig og tekste færdig, så kommer der bare flyvende lige igen. Hold kæft, hvor du grim, men min mor ville fandme aldrig knippe sådan en billig luder som dig. Og jeg blev totalt chokeret og tænkte, what? Fuck, det har jeg ikke oplevet før, vel? Det, der var så sjovt, det var, at jeg spurgte ham jo så, hvorfor at han sagde sådan, fordi han kom jo over og sagde, ej, det må du sgu undskylde. Det var bare, jeg tænker, at folk er fulde, og så siger de dumme ting. Så sagde jeg, men hvorfor, det var meget hurtigt, du kom med det der comeback. Så siger han, at han havde faktisk haft nogle tics som barn. What? Ja, så jeg tænkte, det giver mening, så han har muligvis stadigvæk noget af det der. What? Så havde han lige sådan en trigger, der bare lige gjorde, at han var snap på den. Ja, og jeg sagde til ham, jeg synes faktisk, det var vildt godt klaret, at han lige reagerede så hurtigt. High five på den. Ja, altså. Han fik faktisk en high five. jeg synes, det var så griner. men jeg blev stadig chokeret, ikke? Jo, det er altså, da klart, når du knaller. Altså, dirty talker du bare som en vinder, eller kan det godt være sådan noget, at du siger noget helt skarpt, altså sådan, hvor det er sådan helt ude af kontekst, eller kan du kontrollere det? Jamen altså, jeg har faktisk aldrig oplevet at have tics, mens jeg har været intim. Okay. Slet ikke? Nej, og jeg tror, det har noget at gøre med, at det er, så er man bare helt inde i den oplevelse der, ikke? Jo, altså, ligesom... Ja, ligesom når jeg synger, eller præcis, altså, det er noget koncentration og noget form for, man hviler i kroppen på en anden måde. Der er, det er som om, at du er i fuld kontrol over momentet lige der, som du er med din sang også, fordi du synger jo nemlig, det lod jeg jo mærke til inde på Facebook. Jeg synger pisse godt, du skal ikke råbe mig, jeg er en vinder. Ej, du er en vinder, og det er fedt. Den var fed. Er det rigtigt, at når man sidder sammen med andre, der har Tourette, så starter I hinanden? Ja, det er rigtigt. Det er både enormt befriende at være sammen med andre, der tog rette, fordi man bare kan tikse løs, og folk ved, hvad der foregår. Man behøver ikke at forklare det. Nej. Når der kommer hurtige lyde, eller høje lyde, eller der kommer et andet, nej,
så trigger det. Så derfor kopierer vi hinanden, og derfor bliver vi sat i gang. Du skal ikke råbe mig, din lille nar. Hold kæft, du har en grim lastbil. Jeg er et meget, meget sødt og kærligt menneske, synes jeg selv, ikke? Hammerne. Så jeg har det ikke godt med at sige ord, der er så grimme. Nej. Altså, jeg kan godt lide at bande. Det gør jeg. Jeg elsker at bande. Det gør jeg sagt med os. Det er altså virkelig befriende. Der skal ikke være... Også, ja, det er pisse godt. Har du det sådan nogle gange, at lad mig være med at tage hensyn? Altså ligesom du for eksempel siger, når du kommer til at sige noget, og du siger bagefter sådan, du ved, sorry, jeg sagde det der. Nå, men det er fint, det er fint. Ja, ja, videre det, med det. Det er ikke synd for mig. Hvis du synes, det er synd for mig, så bliver jeg sat ind i sådan en rolle af, at det er synd for mig. Det har jeg faktisk ikke lyst til, for jeg synes ikke, det er synd for mig. Nej. Jeg plejer også at sige, slip fortiden, ønsk fremtiden, lev nu. Ej, var det fedt. Og jeg plejer også at sige, at den tid, den tanke. Fordi man kan ikke altid sige den tid, den glæde. Man kan ikke altid sige den tid, den sorg. Den er jeg ikke særlig glad for at sige. Den tid, den tanke. Så vi er her nu. Og så, jo, man må godt. Den tid, den tanke. Den er fed. Ja. Ved du, hvad vi skal? Nej. Det vi skal, det er... Vi skal ind og skide på en taske. Det er satme tæt på. Det er pisse tæt på. Det er tæt på. Det er du har smøtter. Prøv at det er tæt på. Det vi skal, det er, at vi skal ind på... Statens Kunstmuseum. Okay. Og kigge på kunst. For jeg har det sådan her, at sandheden kommer fra fulde mennesker, børn og garanteret også folk, der lider af Tourette. Ja. Så vi skal ind og se på noget kunst. Og vi skal bare prøve, at vi skal bare ind og hygge. Vi skal bare ind og kigge, vi skal bare ind og gå. Det er sådan et sted, hvor man skal være stille og passe ind og sådan noget. Yes. Det er svært. Ej, det bliver sjovt. Så det tænker jeg, kunne det ikke bare være skide godt? Er det ikke bare pisse godt? Det bliver spændende. Det glæder mig til det. Det er her, vi skal ind. Prøv lige at se en seance. Er det ikke, det er for vildt jo. Det er så flot. København er smukt. Jamen det er det. Og så i solskin, I love it so much. Er det ikke vanvittigt? Jo, det er det. Det er så dejligt. Det er skønt. Kan du mærke, at det gibber allerede nu, når det er, jeg siger til dig, at vi skal være stille? Ja. Når vi kommer ind. Ej, det bliver sådan... Jeg har tisset i min sko i nat. Det har hun ikke. Nej. Det har hun jeg altså. Har en skattekise med 14 slags sæd i. Skal du have en skyller? Det er ikke mit sæd. Ej, det bliver godt. Vi er stadig. Ej, hvor er det hyggeligt, altså. Ja, det er. Jeg tisser lige, mens du snakker. I skal have en information igen. Må jeg godt tisse i din øregang? Nej. Sorry. Du skal ikke råbe mig, din lille nar. Jeg har allerede været en større pik end dig. Hvor er særudstillingen? Det er en kilder. Det er herinde. Det er dansk kulær. Er det lige herinde? Står den snart af i. Fortsætter den hen på den anden side. A, B, C, D. Tak skal du have. Tak skal du have. Vi skider nu. Jeg tisser på tæppet. Jeg har en kattekilling med 14 poter og et kæmpe røvhul. Du skal ikke råbe mig. Jeg har allerede vundet. Du skal ikke grine mig, din lille nar. Det er mig, der har den største pik her. Så, ja. Det skider godt. Ja, og så er det her, man skal være stille. Så det bliver svært. Jeg sidder aldrig i stille kupé. Det er noget, jeg ikke gør. Jeg sidder ikke i stille kupé. Stine, vi tager helt stille herinde. Og så kigger vi bare på kunst. Det trigger det mega meget. Nej, jeg har en kylling! Hun er det meget højt. Der er lidt H.C. Andersen over den der, ikke? Ja, og en lille hund. Min far, han var faktisk sådan en der... Tingsoldat, skulle jeg til at sige, det hedder det, ikke? Garter. Ja. Garter Husar. For helvede, Johnny. Det er ikke så svært at forstå. Det er en hest, det der. Det. Jeg har en pik i tasken. Du skal ikke råbe mig, din lille nar. Jeg har allerede vundet. Du vinder den. I må godt grine, det er okay. Det er Tourette. Jeg er ikke Tourette, jeg er bare farmer, så jeg siger bare nogle gange. Det var god. Tillykke, du har vundet en kylling. Jeg har en skattekiste. Det er altså virkelig, jeg synes, det er sindssygt, man kan male så detaljeret. Fordi jeg maler jo også selv. Gør du? Ja. Ej, hold nu kæft, så er det sgu da perfekt, vi er gået herinde, mand. Jeg har en kat, du må ikke råbe af mig, den har 14 poter, det er mit hus, det her. Og jeg bor i det. Fantastisk. Det er Skovgård. Nej! Jo! Nej! Jo! Nej! Jo! Nej! Lige holde afstand til mærkerne. Ja, undskyld. Okay. Okay, det vidste jeg ikke. Nej, du skal ikke råbe mig. Du skal ikke sige til mig, hvad jeg skal. Sorry, det er Tourette. Det er det. Han synes ikke, det er sjovt. Nej. Og ved du hvad? Det er jo også det, der findes nogle mennesker, som at der ikke lige kan sætte sig ind i. Ja, der er nogle mennesker, der ikke kan rumme det. Jeg synes for eksempel, det var skidehammerne fedt at se, at folk de stod sådan og synes, det var lidt morsomt. Altså, ja. I forhold til, fordi de kan jo godt se, at du er en
i den her position, hvor det er sådan, det er grænseoverskridende, ikke? Altså, der er meget stille herinde. Vi må ikke rigtig sige noget. Nej! Nej! Du skal være stille for helvede. Du larmer din kælling. Og det gør jo, at folk de står sådan og bliver sådan lidt, og får lidt griner over det også. Ja. Altså, er det ikke meget rart også? Jeg tror også, det gør, at folk måske ikke er så bange for larm. Du skal jo tænke på, at han har stået sådan der i mange timer. Ja, og det var sikkert vinter, ikke? Han har 100% givet den et par franske lusinger, inden de startede. Men til sidst, der har den simpelthen været, der har været for koldt. Ja, det er fascinerende, at de kan male så godt. Det er Martin Rørby, der har tegnet det. Martin Rørby er en kæmpe nar. Jeg har en kat med 4 poter. Og den er spar. Nej, det er... Jeg har en kat med 4 poter. Ja. Det er sgu da Shubidua. Det er det da. Ej, god, jeg elsker Shubidua. Jeg har en kattekiste med 14 æren i. Tillykke, du har vundet en kylling. Jeg har 15 æren i din lomme. 16! Jeg har Tourette. I må godt grine, det er okay. Det var god akustik. Hej, hej, hej. Det var fedt, hvis du fik et tik, som, hvor du sagde halløj. Nej, gider ikke mere, nu jeg tager hjem. Ej, det gør, jeg synes faktisk, det er meget hyggeligt. Det er det ikke skide hyggeligt? Ej, hvor er flot. Det er pisseflot. Ja, det er der jo. Og nogle af dem, han har tabt noget ham der. Prøv her, kunne det ikke være? Ej, nej. Nej, kan vide, om den er bestjålet, når man tager op. Kan vide, om det var noget, man gjorde i gamle dage, når man blev sur på sin, lad os nu sige, Anton. Lad os kalde ham Anton. Ja. Han havde fået sin egen stats, hvor man var sådan lidt, hallo. Så i nattens mund var mørke, så gik man lige hen. Og så klarede den af. Nej. Det er bare en armhul. Nej, okay. Det er bare en armhul med hår. Bøj. Så kører det. Det er meget voldsomt. Det synes jeg også, at den tid, vi lever i lige nu, ikke? Der er rigtig meget af det her med, at det må godt være naturligt det hele, og der er rigtig mange kvinder, der går rundt sådan her og viser, at de har hårene og armene og sådan noget. Jeg har det sådan her. Det ser skide godt ud, hvis lige fjerner det. Hvis bare lige tager og fjerner det. Jeg synes heller ikke, det er så skide feminin. Lille smule skuffende det her, faktisk. Eller ikke skuffende, men bare sådan lidt der er det det, ikke? Det er bare det. Jeg har en skattekiste. Jeg har ikke til noget. Du har vundet. Skulle du lige røre den? Ja, det var jeg sælger 6 til højstbydende. Jeg byder 100 kroner. Starter vi 4 millioner. Vi skal op der, hvor det er, fordi jeg kan mærke, der er meget ego her. Nej! Hvad drikker Møller? Meget diskret. Det trigger også, når man snakker om tics, faktisk. Okay. Ofte. Det er pisseflot, du kan gå baglæns under faldet. Det er vores kameramand, der går baglæns. Og det er pisseflot. Ja, det er faktisk rigtig flot. Han går pænt også. Ja, det gør han faktisk. Ja. Hold da fest. Det ligner sådan noget der... Baptist. Det er en fødsel, eller det er en fødsel. Det er, han er i gang med at blive døbt. Ja, det er en henrettelse. Det er baptism. Ja, hans henrettelse, John the Baptist's. Nå, det er decapitation. Ja, okay. Ja, min linse sad skævt. Det er mit, sådan ligesom jeg har at hugge på. Det er, min linse kan godt sidde skævt en gang imellem, ikke? Nej, du må ikke røve mine bryster. Jeg havde virkelig meget lyst til lige at gøre det. Nej. Taler du med dig selv? Altså, når du går derhjemme, for eksempel. Får du tics for dig selv, hvor du sådan går og... Altså, føler du dig crazy, når du gør det? Altså. Nej, ikke mere end andre folk, tror jeg. Nej. Fordi alle mennesker taler med sig selv. Hvis ikke de gør, så er det jo kedeligt til. Rigtigt. Jeg har en skattekiste med 14 æren i. Ej, det er en fin hest. Jeg har kæft, hvor du greb, Kæling. Nej, sorry. Hun er greb. Hun er greb. De er sure. De er sure på alle sammen. De er sure på alle fucking sammen. Ja, hende der, hun ser lidt glad ud, faktisk. Skal vi ikke tage en selfie herinde med de her sure mennesker? Skal vi tage det sammen med hende? Selfisk. Han lugter af selfisk. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Den er god. Skal vi tage en selfisk? Skal vi lave dogface? Vi kan skal lige have balance. Der kom en af de der. Ja. Du har faktisk ikke rigtig haft fakterne. Nej. Du har faktisk ikke andet end fuckfingeren selvfølgelig, som du har lavet i bilen. Jamen, de er også. De sidder som rent med. Kan jeg med? Det er sådan lidt naivistisk. Bambi. Bambi. Bambi, Æren, du har en næger i røven. Stampe. Nej, kunne du også jage og sådan noget? Ja, ja, ja. Fuck dig, Lav. Du skal ikke kravle på mit billede, din lille nær. Stine? Ja? Skyder jeg har en kattekilling med 14 poter til dig. Vi har lige bollet. Jeg har lige tisset i Stine din sofa. Du skal ikke råbe mig. Jeg har allerede vundet. Jeg kan huske, du sagde til mig, at når der er din tekst, ligesom er gået amok,
som de gør her, så bliver man lidt træt. Ja, jeg er også træt nu. Er du ved at være smadret? Ja, det er. Skal vi så ikke til at kalde det for en dag, og så faktisk råbe pik og skride? Nej! Skal vi ikke gøre det? Og så sige, det var her fedt? Jo. Ikke? Smil til verden, så smiler verden tilbage. Det kan man jo se her. Det kan man se her. Smil til verden, så smiler verden tilbage, og du er et strålende eksempel på det. Stine, tak. Det er ikke sidste gang, vi har set hinanden. Nej, det er fantastisk. Hyggeligt. I lige måde, det var så hyggeligt. Vi ses. Det gør vi vel. Tak for det. Jeg har en skidesvamp i tasken. Kom, vi kan føles ud. Jeg har en kat med 14 poter, du må godt få den. Nu kunne vi se, at selvom at vi går ind et sted, hvor det er, at man skal være knaldhamrende stille, og Stines tics, de bliver smadret ud af dem, eller de bliver sat i gang af det, så sørger hun stadig for at smile og ting. Hun er dog påpasselig og fortæller folk, at det er fordi, hun har det her Tourette her. Og der er nogle mennesker, der kan tage det, og så er der andre, der har lidt svært ved at forstå det. Så det, hun har lært mig i dag, det er slip fortiden, ønsk fremtiden og lev i nuet. Ikke? Det er nu tanken tæller, venner. Husk det. Halløj, vi ses næste gang.